Jamen altså en ting, der virkelig overrasker mig, og har gjort det gennem lang tid, det er, at når folk de kommer og skal skilles, at de så bliver overrasket over, at pensioner ikke skal deles. Og den klassiske situation er, at man har været gift i 20 år eller sådan et eller andet, og kvinden hun har født 4 børn og gået på nedsat tid, og tiden går, og måske arbejder manden rigtig meget for at kunne forsørge både kone og børnene, og så opsparer han selvfølgelig en hel masse pension via arbejde. Hvis så ulykken sker, og parterne de skal skilles, så har man jo et kæmpe, kæmpe stort problem, fordi manden han får lov til at tage sine pensioner i egen lomme, og hustruen hun står uden ret meget. Så der er en stor forskelsfordeling blandt de her ægtefæller. Og man kan faktisk gøre noget ved det. Man kan undgå den her situation ved at lave en pensionsægtepagt. For eksempel så kan man aftale som ægtefæller, at den pension manden han har, det må han tage i egen lomme, og den pension hustruen har, må hun tage i egen lomme. Men det som værdierne overstiger, altså differencen mellem de to pensioner, kan man fx aftale, at det skal man dele. Så det er bare en rigtig, rigtig, rigtig god løsning at gøre. Fordi når folk skal skille, så er det altid de eksempler, vi ser på, at det giver anledning til kæmpe store konflikter og rigtig mange diskussioner og meget advokatarbejde, der med også store regninger. Så derfor er det en rigtig god idé at få taget stilling til, mens man har det godt, at de pensioner, de skal deles. Fordi det har også værdi, det som kvinden eller den, der går på nedsat tid, laver, fordi hun passer hus og hjem og børn og laver mad osv. Og mandens arbejde har også en værdi, men det er bare kun ham, der får noget ud af det, hvis det er, man ikke har sådan en pensionsægtepagt. Så tager for det lavet. Ja.